sjov. Jeg har lige bestilt to ristede og en pannekage. Skal jeg slippe det der ring ned? Min helt nye buks. Min nye buks. Hvad skal jeg gøre? Mike, kan du tage lærken om, så jeg kan se, hvordan det ser ud? Hvordan det? Det ser godt ud. Det er lasagne for helvede. Jamen, det vidste jeg sgu ikke, du sagde, hvor der var pasta, mand. Lasagne er sgu også pasta. Jeg skulle vide, hvor hey, kan du ikke filme hjælpeløse Jacob lidt? Prøv at tænke på, hvis der gitaren ikke kom frem, og strengene ikke kom frem. Det er da rimelig nederen, hva'? Det er da en meget god bekymring. Jamen, det tænker jeg da. Hvad skal vi gøre, altså? Så tænker jeg, hvis dit tøj ikke kommer frem, dit odd luggage, alt hvad du har. Nej, det er meget. Så har jeg min grønne joggingbukser. Life is short. This time it was bigger. Hey! Let us ring in above her knees. Spil højere, der! Der er en mand herovre, der er helt tosset med Pokémon. Hvis vi lige drejer det rundt her. Det her, det er saga, kampen mellem chokoladekagen og Michael Ehlert. Det er chokoladekagen, der vinder. Hold, jeg tog tre billeder af. Nå, det er fordi filmer. Nå, du filmer. Jeg kan ikke lige finde ud af. Så lige mere, der siger. Hvad så, Michael? Hvad siger vi til Gay Fest i San Francisco? Det er fandme crazy. Hæ? Jeg er gammel, hvor han blokerer det. Jeg har aldrig set noget film. Fantastisk by. Er ikke super? I know what I'm doing tonight. Ja, I holdet, der skal køre bilen i dag. Er det outfittet, er det til ære for de amerikanske truckere? Vi kører direkte igennem til Texas. Det var egentlig bare lige for at prøve at sporte sådan en lædervest, så jeg kan ikke lige huske, hvad den er. Nej. Så lige uafført, hvis vi var. Okay. Sidste gang Mike havde lædervest, det var den mand, dengang han var med i Vandalerne i Aalborg, og han var ude fra Sundby. Det var sådan her, ikke? Du så sådan mere, sådan ud i Aalborg. Og så grønne her. Nå, var den grøn, den her lædervest?